Jeg hedder Ole Trosbo, og jeg vil nu vise, hvordan man ved hjælp af markørværktøjer i PowerPoint 2010 kan fremhæve indhold på dias under en præsentation. Man starter med at åbne den pågældende præsentation i PowerPoint. Dernæst sættes showet i gang, og den enkleste måde at gøre det på er ved at benytte genvejstasten F5. Når man i første omgang betragter skærmen, er ingen markører synlige. Men samme øjeblik musen bevæges, toner pilemarkøren frem. Holder man derimod op med at flytte på musen, går der 3 sekunder, hvor hvorefter pilemarkøren automatisk forsvinder igen. Ønsker man, at pilemarkøren skal være synlig hele tiden, gørs det ved at klikke på tasterne Ctrl plus P. Et andet pegeredskab er laserpegepinden. Den aktiveres ved først at holde Ctrl og dernæst venstre musetast nede. Så snart jeg ikke længere holder både Ctrl-tasten og musetasten nede, vender pilemarkøren automatisk tilbage. Standardfarven på lasermarkøren er rød, men kan om ønsket ændres til enten neongrøn eller blå. Og for at ændre farven klikker man først på Escape for at afslutte dia -showet. Så vælger jeg fanebladet Diashow. Hvor efter jeg trykker på knappen Indstil diashow. endelig angiver jeg farven på laserpegepinden ved at åbne listen over valgmuligheder, og for eksempel vælge neongrøn. Grøn. Til slut klikker jeg på Ok når jeg efterfølgende starter mit diashow igen, og er der engang holder Ctrl og dernæst venstre musetast nede, kan jeg se, at læsermarkøren har ændret farve. Så er det tid at prøve et af de øvrige markørværktøjer i PowerPoint, nemlig pindemarkøren. Derfor højreklikker jeg med musen, og en menu åbner sig. Her vælger jeg først markørindstillinger, og dernæst pind. Nu er markøren blevet forvandlet til en rød prik på skærmen, og ved at holde venstre musetast nede og samtidig bevæge musen, kan jeg tegne på skærmbilledet. Skulle jeg have behov for at fjerne alle mine pindemarkeringer fra de side igen, skal det lettest ved blot at klikke på tasten E. Det sidste af markørværktøjerne i PowerPoint er overstregningstusen. For at aktivere den, højreklikker jeg endnu en gang med musen og vælger først Markørindstillinger og dernæst Overstregningstus. Det får markøren til at fremstå som en tynd gul bjælke. Og som det også var tilfældet med pindeværktøjet, kan jeg nu tegne på diaset ved at holde venstre musetast nede og samtidig bevæge musen rundt. Hvis jeg vil fjerne mine markeringer igen, sker det som før, lettest ved blot at klikke på tasten E. For såvel pindeværktøjet som overstregningstusen gælder i øvrigt, at man kan vælge at ændre markeringsfarverne, hvis det ønskes. Det gøres ved først at højreklikke med musen, dernæst vælge markørindstillinger, og til slut angive en blikfarve. Hvis der undervejs i PowerPoint-præsentationen er blevet lavet pinde eller tusmarkeringer, som ikke efterfølgende er blevet slettet, bliver man ved afslutningen af diashowet spurgt om, hvorvidt man ønsker at bevare markeringerne. Det er man dog typisk ikke interesseret i. Slut for denne omgang. Hvis du syntes som videoen, så husk at klikke på YouTube-knappen Kan lide nederst til venstre under videoen. Og skulle du være interesseret i fremover til flere videoer på dansk med tips og tricks til brugen af Microsoft-programmerne Word, Excel, PowerPoint og Outlook, så klik på knappen Abonner.